Okay, så Asger, du vil nu først få et økologisk stykke kød. Det behøver du ikke gætte det skal du bare smage. Ja. Det er økologisk. Okay, nu vil du så få et konventionelt stykke kød. Ja. Ja. Yes. Kunne du smage nogen forskel? Ja. Okay, så er det nu, hvor du skal gætte, hvad du får et stykke kød. Okay. Ja. Så du giver mig et stykke nu? Og så når du har tykket det færdigt, så skal du gætte, hvad det er. Okay. Ja. Konventionel. Okay. Jeg siger ikke, om det er rigtigt før det sidste. Hvad så nu? Nu får du et til, når du har tykket det færdigt. Du skal gætte på 4 forskellige slags kød. Fuck. Og nu er jeg i tvivl. Jeg tror også, det er konventionelt. Okay. Økologisk. Okay. Også økologisk. Du skal bare gætte, hvordan det smager. Du skal ikke tænke på noget system. Økologisk. Konventionel. Det var de sidste 2 stykker. Økologisk. Sidste stykke kød. Konventionel. Okay. Jeg kan sige, at du gætter rimelig meget forkert. Kunne du smage forskel på kød? Ja, jeg kunne helt klart, jeg synes det økologiske stykke kød, det smagte sådan af mere. Men du fik jo mange fejl, så hvorfor fik du alle de fejl? Jeg tror det var fordi, at når jeg fik så mange forskellige stykker kød, så var det lidt svært sådan på min hjerne sådan at finde ud af, hvad det var for lidt problemer. Hvad synes du smagte bedst? Økologisk. Synes du ligefrem konventionelt kød smager dårligt? Nej, men jeg kunne synes bare sådan, at da du sagde, hvad de var for nogle af de første, så synes jeg, at det økologiske smagte bedst. Okay, nu er det sådan, at det økologiske det koster 45 kroner, og det konventionelle det koster, hvor meget var det? Det var 15 kroner. Hvad vil du hellere købe i fremtiden? Altså det kommer nok an på, om jeg sådan ikke havde mange penge, eller havde mange penge, fordi... men jeg tror nok, at jeg nok ville købe det konventionelle. Konventionelt? Okay. Men det var alt for det her forsøg.